Biologi ligger i midten af Universitetsparken tæt på Naturhistorisk Museum. På biologiuddannelsen lærer du om den levende natur på alle niveauer og kommer omkring alt, lige fra de mindste mikroorganismer til komplekse økosystemer og evolutionens store vingesus. Undervisning på biologi er en blanding af forelæsninger i auditorier sammen med hele årgangen og teoretiske og praktiske øvelser med dit hold. På biologi er der flere forelæsninger hver uge, hvor en underviser gennemgår dagens tekst. Her ser vi en forelæsning i førsteårskurset Livets diversitet i et af universitetets store auditorier. Til teoretiske øvelser sammen med dit hold får du en dybere forståelse for pensum. Det kan være igennem gruppearbejde om opgaver, en medstuderende, der har forberedt en mundtlig fremlæggelse, eller som her, hvor en underviser gennemgår besvarelser af nogle opgaver, der er lavet hjemmefra. Det kan, som her i videoen, være en Ph.D.-studerende, der underviser. I løbet af det første år på biologi får du et grundlæggende kendskab til organismers opbygning. Laboratorieøvelserne foregår i et lokale som dette, hvor du med mikroskop og stereolup skal se nærmere på de forskellige organismer. På andet år vil du lære om organismernes fysiologi og skal udføre en række forsøg og undersøgelser. Det er ikke al undervisning, der foregår i Uniparken, for der er også både endagsture og ugelange kurser i felten, hvor du skal ud og lave undersøgelser og observationer i naturen. Her er biologistuderende ved at gøre klar til en dag i felten i kurset Akvatisk biologi. Når du ikke har undervisning, kan du gå over i Biologiens Hus, også kendt som Biohuset. Det er en lille biologioase i Universitetsparken, som er med til at give dig et fast tilhørsforhold til uddannelsen, for her vil du næsten altid kunne finde studiekammerater, som du kender. Flere af biologistudiets studenterforeninger holder til i Biologiens Hus, og det er også her, der er fredagsbar. De 2 første år på biologi har du typisk 20-25 skematimer om ugen, og du skal regne med at bruge omtrent lige så meget tid på forberedelse. Der er mange sider, der skal læses hver uge, og hvis du har brug for ro, kan du for eksempel sidde her på en af læsesalene. Du vil typisk også bruge nogle timer sammen med din læsegruppe, hvor I prøver at løse opgaver til ugens teoretiske øvelser, øver en mundtlig fremlæggelse eller arbejder på et fælles projekt. Der er flere kantiner at vælge imellem i den naturvidenskabelige del af Universitetsparken. Her ser du matematisk kantine. Hvis det ikke lige er frokost, må du og din læsegruppe også gerne sidde her og arbejde. På biologi er der et sprudlende socialt liv og et hav af foreninger, du kan melde dig ind i. Vi har sportsforeninger, sociale foreninger og foreninger, som arrangerer feltture. Hvis du ikke kender nogen i forvejen i Aarhus, så skal du nok komme til det. Biologiuddannelsen er i høj grad en forskningsbaseret uddannelse, og vi lægger vægt på, at du som studerende hurtigt får mulighed for at komme ind i forskningsmiljøet. Allerede på første år skal du sammen med nogen fra dit hold lave et mindre projekt hos en af de 5 forskningssektioner på biologi. For eksempel her på zoofysiologi. Vi glæder os til at se dig på biologi.